Vi har lavet en diskursanalyse af 2 tekster. Den første er Den ultimative anti-age guide, lev 10 år længere, fra magasinet Fit Living i marts 2014. Den anden tekst er Mere personlig frihed fra Liberal Alliance i år 2014. I diskursanalysen har vi inddraget modelpunkter, ekvivalenskæden, flydende betegnere og konnotationer, antagonistiske og hegemoniske diskurser. Og fra den retoriske analyse har vi inddraget argumentationsanalysen og appelformer. Den første tekst er Den ultimative anti-age guide, lev 10 år længere, hvor nodalpunktet er sundhed. Og under ekvivalenskæden hører langt liv, aktiv og frisk, intensiv virkning. Hjernecellerne bliver inspireret til at forny sig. Kroppen er stærk, aktiv, stabilitetstræning, sund, aldrig for sent at starte, forbedrer sin form, positiv effekt, flot holdning, flot kropsholdning, forlænger livet, langt og sundt liv, stærk krop, kvalitet, energi, antioxidanter, og det hæmmer oxidanten, gode byggesten, fornyer kroppens celler, glæde, overskud og gode anti-age guide grunde. Her er et flydende betegner af regelmæssighed, og under hegemonisk diskurs er sund livsstil. Og videre til den næste tekst, Liberal Alliance, mere personlig frihed. Vi har valgt 2 nodalpunkter, frihed og nutidens samfund. Og til frihed har vi valgt ordene til ekvivalenskæden, selvbestemmelse, moral, give ansvaret tilbage til danskerne, retten til at bestemme over sit eget liv. Og det andet nodalpunkt, nutidens samfund, ekvivalenskæden består af bombardement af tåbelige regler, misforstået omsorg, ikekerne har fuldstændig mistet troen, Big Mother af mærkelige påfund, ensrettet og kontrolleret samfund, sundhedsstatistikker overskygger den personlige frihed, tåbeligt forbud, paniklov, formynderiet, problem. Og den flydende betegner er ansvar, og den hegemoniske diskurs er personlig frihed. Og videre til konnotationer. I Den ultimative anti-age guide står der, så hjernecellerne bliver inspireret til at forny sig. Og hvis man fokuserer især på inspireret, så er ordvalget meget gennemtænkt her. Man kunne ligesom have valgt ordet tvunget i stedet, og det vil i bund og grund have den samme mening. Men inspireret har en mere positiv konnotation end tvunget. Der står også, det er aldrig for sent at gå i gang. Og det virker meget motiverende, det er altid den rette tid at gå i gang. Man får ligesom lyst til det, og der er aldrig en forkert tid. Og så er der flot kropsholdning, og det fortæller meget om nutidens samfund, og hvor højt vægtet det ligesom er at være flot. Og så til konnotationer til den anden tekst, som er mere personlig frihed. Der er det misforstået omsorg, og det viser, at de ikke har tilliden til at give danskerne ansvaret, og man bliver tvunget til at blive passet på. Den anden er paniklov, og det viser, at de tænker kortvarigt, og de gør det kun fordi det virker godt lige for tiden. Og ved antagonistiske diskurser har vi sagt Big Mother-samfund over for det personlige frihed. Den ultimative anti-age guide går ind for Big Mother-samfundet. De vil passe på borgerne som en mor ville, og de opfordrer borgerne til at leve sundt. Liberal Alliance går ind for personlig frihed, og at borgerne skal have ansvar over sig selv, uden en mor til at passe på dem. Under retoriske analyse, hvor vi har argumentationsanalysen, har vi til at starte med til den første tekst, den ultimative anti-age guide, hvor vores påstand er, at ved at træne og spise sundt, så lever man 10 år længere. Og belægget for det er, at indeholder super gode antioxidanter, som hæmmer oxidanten i kroppen. Og når vi ældes, er det fordi vi oxiderer, ligesom et æble, der bliver brunt og rynket, eller en cykel, der ryster. Stress, gift, stoffer, dårlig mad og konserveringsmidler får kroppen til at oxidere. Omvendt samarbejder kroppen med antioxidanter, hvor den henter skyld til at hæmme den inflammation, der gør skamle. Ifølge Thorbjørg skal en god krop, der skal leve længe, også have gode byggesten, der fornyer kroppens celler. Kroppen får byggesten til cellerne fra aminosyrer, som findes i proteiner fra blandt andet fisk, æg, økologisk smør, hørfrøolie, rosenkål og grønkål. Det påvirker også, hvor glade vi er, og glæde forlænger også livet og giver mere overskud til at klare de udfordringer, vi møder. Her er hjemmelen, at man stræber efter et langt og godt liv, og det er ligesom, at
det gode og det positive ved at leve. Og videre til Liberal Alliances mere personlig frihed, så er påstanden, Big Mother-samfundet tager vores personlige frihed fra os, og belægget er, med et bombardement af tåbelige regler og forbud, har politikerne nemlig skabt et Big Mother-samfund, hvor misforstået omsorg fratager danskerne retten til selvbestemmelse. Og hjemmelen er, at hvis man ikke lever i Big Mother-samfundet, så vil man have ansvaret for sig selv, som det jo bør være. Og så videre til appelformerne. Til den første med Anti-Age Guide, der har vi valgt at sige, at der bliver brugt meget ethos, fordi det appellerer til modtagernes tillid, ved at de inddrager eksperters bedste råd til at leve et langt og sundt liv. Og til den næste tekst, mere personlig frihed, har vi sagt, at der bliver brugt en meget patos, fordi det appellerer til modtagernes følelser, der vil få os til at føle os svage og uansvarlige. For eksempel, politikerne fuldstændig har mistet troen på, at den enkelte er i stand til at tage vare på sit eget liv.